Vi er tilbage på... Den er strawberry udenten. Sig stille. Vi er tilbage på... Vi er tilbage... Vi er tilbage på... Vi er tilbage på... Vil du være med i videoen, Tobias? Ja, men du... Vi er tilbage på... Hjælp! Danske brainwords. Og bare så jeg ved, det er ikke dansk. Det her er engelsk. Men det er bare, hvad det hedder, fordi så ved de, man snakker dansk. Okay, klar til at se mig løbe? Okay, er det episoden Mob Malte? Ja, det er godt gjort, altså. Ja, det kommer slet ikke til at være sjovt. Vi griner af mig. Og i den her video laver vi også giveaway. Jeg giveaway, ligesom vi sagde i... Okay, det. Vi er da bare mobbet. Og jeg har noget mere at sige. Hvad skal du sige, August? Der er events i gang, det gør sådan, det er meget bedre at spille. Ja, Du ser hele videoen. Hvis I vil se hele videoen, så skal I lade være med at høre den. Hvis I gider ikke høre på min lillebrors skrige, så kan I bare... Du griner som en gris. Malle er en gris som en gris, kun han er en gris. Nej, det er også. Jeg er allerede henne ved den Crystal Area. Der er Crystal Lucky Blocks. Nej, det er Mythic. Nej, bare rolig. Jeg slog dig ikke, men jeg slog dig. Stop! Hvordan døde du ikke? Okay, hvem tager en Mythic her? Mythic Lucky Block. Okay, hvad for en secret skal vi have her? Tag den. Er det en secret? Tag den. Det er med i giveaway. Ja, den er med. Med i giveaway. Nej, den giver min. Min er meget bedre. Nej. Jamen, gider du ikke beholde din? Nej, den er ikke så god. Den giver kontrol. Vi har brug for vi har brug for en crystal til at spawn. Men hvor lang tid? Yes, jeg fik den! Er du sød at lade være med at Hvad siger din? Vi giver min væk. Prøv at den er bare bedre. Du vil prøve at kigge min. Nej, det stop. Jeg ramte dig ikke engang. Okay. Jamen, prøv at ramme mig med. Prøv at ramme mig med den. Prøv at ramme mig. Den der! Jeg ser, du tør ikke at ramme mig. Og så I tør ikke at ramme mig. I kan bare se, at mine øjne er så flot. Crystal! Den giver vi bøf. Crystal! Den skal vi have. Den er guld! Den giver vi ikke! Den giver vi, Tobias. Ja, vi giver den. Det er nok, jeg kommer her nu med. Okay, er det en secret lucky block, der er deroppe? Det er dårligt. Okay, jeg gør det lige så stille. Jeg gider ikke at have den... Hvis I gider have den her guldtrøje, jeg ved ikke, om den er guld. Jeg er bare ikke så god med farver. Den er guld. Jeg er faldet farveklasse. Hvis I har den der person til Juberdette, så skal I komme den bedste. Nej, så skal I sige, hvorfor I brug for det. Der spawner en til! Der spawner en Divine Lucky Block! Divine? Ja, prøv at se! Divine! Tag den der! Skal det være med i giveawayen? Eller giver vi allerede nok? Det giver nok. Hvor er den? Jeg har noget. Tobias, det er da ikke Divine, er det? Okay, Legendary. Legendary er lort. Er den ikke? Den er guld! Og den er level 17. Oh my god. Det var en lucky block. Hvem vil have den? Okay, kommentar, hvem vil have den her? Seriøst. Allerede i starten af videoen. Når man kan se, hvornår de spawner. Hvad er der galt? Vent lige, jeg kommer lige om lidt. Hvor? Okay, og hvis jeg føler, den går lidt for hurtigt. Og ikke, der er spawnet en Crystal Lucky Block. Nå, Crystal. Ja. Hvor god er den?
tand! En Crystal Lucky. Okay, jeg synes, skal den være med i giveawayen? Ja. Vi giver allerede meget. Det synes jeg er godt. Vi giver allerede sygt mange ting. Nej, Vi prøver at upgrade den her noget mere, så I kan få den bedre. Hvordan? hvis giveawayen bliver bedre, hvor flere likes får vi jo. Okay. Prøv at se nu upgrade den. Jeg har lige fået den i level 30 for, nej, level 29 for jer. Nu skal jeg helt til bunden. Okay, musikken stoppede lige mit øre. Jeg ved godt, I kan ikke høre musik. Men det kan jo måske på min lillebrors og min lillebrors vens iPad kan I måske høre lidt. Nej, det er August. Okay, den er i level 39. Prøv at se, den er i level 39. Den der, vi skal give. Jeg får den altså i højt level. Den er giveaway. Ja, det er derfor, jeg får den højt op. Hvis det er giveaway, så skal vi også gøre den god. Den får en god handel. Vi skal jo være søde mod mine subscribers, eller dem, der liker. Eller måske lidt jeres, fordi I er med lidt. August! Du ved godt, den der ved giveaway. Ja. Der er der. Nu spørger jeg lige... August og Tobias, jeg spørger lige YouTube. Jeg spørger lige dem noget. Kan I tige stille? Jeg spørger dem lige noget. Det er, skal dem her to være med i min kanal? Sådan helt med min kanal. Til giveaway. Sådan næsten meget af tiden i min kanal. Eller skal de aldrig være med igen? Skriv ja eller nej i kommentarfeltet. Eller måske. Måske det er, når de er halvdelen med, ligesom nu. August. Prøv at se, jeg har lige fået den i level 50. Er vi ikke det længste, hvor vi kan komme? Jo. Okay, har nogen Crystal Lucky blokken? Nej, den tidsmåned. Nå. Jeg skynder mig lige op igen, fordi der spawner sådan en ny Crystal. Tror jeg i hvert fald, jeg kigger lige. Og så det her en Crystal? En Crystal spawner om 10 minutter. Tror jeg, vi kan filme i 10 mere minutter? Ja. Okay. Skal vi ikke bare filme en lang video? En lang video, det tager... Jeg ved ikke. August? Skal vi gøre en giveaway den her? Nej, den er dårlig. Vi giver jo allerede så meget væk, synes jeg. Det der er lige en Crystal, tror jeg. Nå! Tror jeg. Giver vi ikke allerede... Prøv at se, den giver 1,39 trill per sekund, fordi jeg opgør den så meget. Så den der får den her, jeg tror, de altså er virkelig heldige. Og på en måde tror jeg bare, at mine venner kommer til at kommentere, og så gider de have den. Men hvis dine venner kommentarer, så kan den bare skrive en hej til mig. Der er spawnet en Crystal! Oven i vejen? Ja. Nej, det spawn, den kommer først om 1 minut. Åbenbart. Er det en Crystal, August? Nå, ja. Det er på grund af, at den siger, at vi skal derop på den, så den har spawner en. Okay, August, det her går for hurtigt. Men du må hellere skynde dig ud. Jeg skal nok skynde mig. Jeg har allerede upgradet den så meget. Prøv at se, hvor meget jeg har upgradet den. Den giver okay, jeg går ikke tilbage. Jeg upgrader lige min speed. Jeg tror ikke engang, det er lang tid siden, jeg upgrader min speed. Hvad? Der er en Crystal Lucky Block. Hvor deroppe? Hele vejen oppe i starten. Det var ikke en Crystal, det er en Mickey. Jamen, har du set oppe i starten? Det er secret. Når der er en 6-7. Der spawner en Crystal Lucky Block. Hvor? Den er der. Skynd jer. Men, Altså, giver vi den væk, eller giver vi den væk i en anden episode? er der en Crystal, August? Ja. Den er derovre. Giver vi den væk i en anden episode, part 3? Ja. Okay, part 3, det kommer nok til at være lidt tid, fordi vi har allerede lavet to parts allerede. Ja. Nej, vi laver... Eller vi skal have 5 subscribers på den her video, hvis vi skal lave en part 3 og Jeg har giveaway. Crystal Lucky Block. Har du hænderne? I hænderne? Ja.
Hvordan ligner den? Jeg vil... Den er der. Okay, for den. Hvad er Jo. det? Den Crystal Lucky Block Secret Area. Okay, kan I tage den? Jeg synes, vi skal give den, hvis der kommer en par 3. Det er ikke... Måske kommer der en par 3, det er ikke... Og bedst. Kig. Vi ved ikke helt. Og kig her. Så skal vi også have tiden til det. Malte, jeg har lige gjort sådan, jeg har flere etager. Men vi skal få 5 subscribers. 5 subscribers. Hvad? Er den ikke lige meget? Jo, okay. Men 5 subscribers. Og så laver vi en par 3 med giveaway. Fik bare lave en. Lav bare 3 i dag. Ja. Måske det går ind på fint. 1 like, så laver vi par 3. Yep. Og jeg ved, min lillebror eller hans ven liker nok bare,